Og så laver jeg en by, som oser af længsel og vemod. Jeg er meget optaget af det melankolske i byen og de ting, som der engang havde en storhedstid, men som er blevet glemt og som i dag er blevet til noget, der ligner noget, der skal rives ned, eller som man ikke tager ad notam, fordi det bare ligner en jernbanestrækning eller en overskæring på en gade eller et højhus, der er blevet interessant, fordi det ligner noget, der ikke hører til i byen. Men det kan jeg se en vis skønhed i, og så prøver jeg på at beskære det og male det, så det får en eller anden form for min kærlighed, om du vil.